antændt. Jeg ved ikke, hvordan. Der er et eller andet, der lyser det i hvert fald. Yes, jeg tror, jeg tror, den er der. Goddag med jer. Klokken, den er rigtig mange, og I skal gætte, hvem der sover nu. Det er Albert. Han er en værre syvsover. Så vi har tænkt os at vække ham lidt. Hvor er det, vi skal ind med det? Vi skal til Palma. Vi har sjoldet Alberts kamera. Vi har taget Alberts kamera. Nu vil vi prank ham. Ja, vi har nemlig tænkt os at hælde en hel flaske vand ud over ham, så han vågner. Albert, han ligger og sover lige der, han ligger der. Godmorgen! Du kan ikke ligge og sove så lang tid, mand. Nu skal vi op. Nu skal vi op og i gang. Klokken er 1:45, Albert. Du har sovet 14 timer. Så, Albert, lad nu fuck dig, Albert! Fuck dig, mand! Hvad laver I, mand? Så kan du fucking lære det, Albert. Jamen, vi skal ud og kigge på kirker nede i Palma i dag. Filme lidt til vlog. Okay, vlogger seriøst? Vi har gået de sidste 3 timer bare vlogget alt muligt lort. Nå, nu er vi i hvert fald vågne. Men hvad skal vi i dag? Gå og kigge lidt til på byen. Så vi skal til Palma i dag? Ja, det skal vi. Fuck, I for hævn! Jeg lover jer, gutter, fuck, I for hævn! Var vi klar med til det der? Gutter, seriøst, hvor er herinde nu? Prøv, der er 30 grader udenfor, det skal nok nå tørre, det der. Ja, ja. Så var du med på den? Nej, jeg var så bare til. Du er sneaky, du er! Albert, skynd dig lige for noget tøj på. Vi skal afsted om 20 minutter. Ja. Så kom. Nå, men hej og velkommen til vloggen i dag. Fuck, jeg ved, mand. Jeg har fået tøj på nu, og vi har åbenbart sygt travlt. Gutterne er arrangeret, vi skal have taxaer, så vi kan komme til Palma og lave alt muligt. Jeg har åbenbart sovet for længe. Det er ikke særlig godt, altså. Sådan går det, når man sover for længe. Får man lige vand der, ja, ikke? Prøv, jeg giver dem så meget hævn. Skriv i kommentaren, hvad vi skal lave mod dem, så laver vi et eller andet grinerne mod dem. Godmorgen, Oscar. Godmorgen. Altså, så du, hvad drengene gjorde mod mig? Nej. Jeg fik vand ud over det hele. Men der er sådan, at du ikke har stået op, jo. Der er ikke nogen, der har vækket mig, altså, hvordan skulle jeg vide, vi skulle op? Du er så dum, du er, at vi laver en prank på dig også. Ved du hvad, jeg tror bare, at tage hjem nu. Fuck det her. Nej. Hallo, Victor! Ej, lad nu være. Lad nu være med det der, altså. Jeg gider ikke, at I pranker mig. Okay, Victor, så pranker vi dig ikke. Okay. Vi skal afsted. Drenge har bestilt taxa, mand. Har de? Ja. Hvorfor har du heller ikke noget tøj på? Vi er på Mallorca. Oscar, har man tøj på ligesom Albert på Mallorca? Nej. Vi var faktisk på nudiststrand, nu du ved det. Var I på nudiststrand? Nej, du var bare ikke med, fordi du ville til Moeland. Var det Nøjland? Ja. Godmorgen, gutter! Hvad sker der for dig? Har du fået lidt vand her i morges? Ja, prøv lige at høre her, så kommer drengen ind og giver mig vand! Du er drivvåd, mand! Hvad sagde han? Er det sved, eller er det vand? Det er sgu da vand, de var overhældt vand på mig! Du har fået lyserøde badebukser på, Martin! Lyserøde, det kan jeg godt lide! Hvorfor? Fordi min yndlingsfarve. Fuck dig, Nandes! Se, hvad Rask har lavet til os. Vandmeloner til os. Hvor er der vandmelon? Rask, er der ikke også vandmelon til mig? Jo, for fanden da, det står sgu derinde på køkkenbordet. Luksus! Hvorfor har du lavet det, Rask? Det er fordi Jorge, ja, han har købt en vandmelon til os, og så bliver vi jo nødt til at spise. Når man kommer på en tur på en time dernede, ikke? Så jeg tror, man skal bukse ind på en tur. Hvad skal vi på tur, men ikke? Vi har fundet en drypstenshule. Den har Europas største sø. Hvad kan du? Hvad kalder du det der, Nandas? Den spanske bombe. Og hvad med dig, Sejr? Du lyder det bare. Jeg vil sygt gerne prøve at vlogge. Du kan sgu ikke finde ud af at vlogge. Du er lort til at vlogge. Hvorfor vil du vlogge, Sejr? Gå hjem og læs din Game of Thrones. Det er fordi, jeg startede min Game of Thrones YouTube. Okay, så får du lov. Nej. Det var i Game of Thrones i sæson 4, tror jeg. Jeg tror sæson 3. Fucking elsker Game of Thrones. Det er virkelig irriterende, når der er Albert, han kommer ind og forstyrrer mig. Men han gør det konsekvent. Jeg har en yndlingslinje. Var lavet med Gullis. Var det godt, du lige fik lov at vlogge? Det var fantastisk. Jeg er simpelthen så glad for. Der fik Sejr lige lov til at vlogge. Han er lidt mærkelig, men han er griner nok. I need water! Hvad sker der, gutterne? Hvad så, 20? Hvad? Hvad laver du? Hvad laver du? Det er ikke noget, du skal se. Hvad er det, altså? Hvad fuck er det der? Hvad er det? Det er babynæsehorn, okay? Hvorfor fuck ligger du? Jeg kan meget godt lide lyden. Prøv, Anton, det går bare ikke med dig. Det går jo ikke, Anton. Du sagde til mig, at du ville få lavet så mange videoer hernede. Og der skulle bare uploades gang i den. Og du sidder bare og ser babynæsehorn-videoer. Det er så spændende, det her. Jeg har lavet en video i dag. Har du det? Ja, jeg har lavet en sang. Har du lavet en sang? Ja. Guldtuben årets sangmateriale. Ja, altså du må lige tage dig sammen, vi skal til Palma jo, om lidt. Jeg gider ikke med til Palma. Du skal ikke med? Nej, jeg vil hellere bare blive her og sætte babylyd. Der er mange dyr. Så må du hygge dig, Anton. Det er min baby. Det ender. Fuck mig, jeg elsker ender. Ej, Anton, ved du, det er for mærkeligt, jeg smutter. Ej, der er også en gedden, men jeg hører lige gedden. Ej, jeg gider ikke høre gedden. Det går ikke slået helt klik for Anton. Vi ses, Anton. Han har lavet en sang hernede, det er hvad Anton har lavet, ja. Taxaen kommer lige om lidt, og så skal vi til Palma. Albert, kom nu for helvede, vi skal ind i taxaen. Nu vi skal til Palma. Ja, det er derfor, vi vækker dig, Albert. Nå, for satan, så glæder du dig, Jonas. Ja. Palma Center. Ja, Centrum.
Så skal vi til Palma og opleve, hva' Krille? Ja. Du sveder. Det er solcreme, jeg har i hovedet, gutter. Har jeg meget i hovedet? Jeg får fanden. Det ser lidt ulækkert ud, faktisk. Man skal huske solcreme, ellers bliver med solskold. Jeg har klippet håret. Hold nu kæft. Jeg klipper aldrig mit hår. Nej, skal vi shoppe nogle dyre ting inden? Jeg skal have et Rolex-ur. Jeg tror, jeg skal have mig et par fede sko. Er Omega eller Rolex er fedest? Rolex, vil jeg. Rolex. Det er faktisk lidt nøjeren, at Anton han skal være alene hjemme i huset lige nu. Jamen Anton, den eneste, der skal være hjemme nu. Ja, det er fucking nøjeren. Altså enten så sjæler han alt, eller så brænder han lorten ned. Det lyder egentlig meget rigtigt. Eller i dag, der gik han i seng klokken 8 i morges. Ja, altså vi ved ikke helt, hvad der sker med Anton. Så er vi i Palma, Albert. Så vi simpelthen kommer til Palma, og der er gang inden. Og Malik, ved du, hvad jeg har fået øje på? Nej. Tys og... Der er flotte træer, hva'? Ja. Jeg er en lille smule forvirret. Malik, han kan ikke så meget klare varme og gang i den. Woo! Der har vi en flot statue af Saja. Hold nu kæft. Hey, hola! Who are you? Hola! I am Michele. Det er Michele! I'm from Italy. Luxus! Hola! Gutter, jeg mødte lige Michele. Michele? Ja, hva'? Hvad? Where the fuck are you? Where do you come from? Denmark. Hey, oh, you want to take a picture with me? Yeah, no. Han vil gerne have et billede med mig nu, så... You can... Where you come from? Ulla, vil du ikke nok være min Thank kronia? You. Han elsker min musik. Ciao. Ciao. Carly. Carly. Han var fra Luxus, han kendte også min musik. Okay. Han var kæmpe fan. Var han det? Ja. Han var fra Italien jo. Fordi jeg siger det til ham. Altså Albert, Marlillo, Albert har jo ikke råd til at købe ægte tasker, men derovre der kan man få en masse falske tasker. Det, skal vi over kigge på det, Malik? Ja, du går med. Nej, Albert, jeg kan ikke blive set over ved sådan noget der. Løb over og find en fed taske. Malik siger, der er tasker herovre. Så er der flotte tasker. Det er nogle flotte tasker. Beautiful. De er lige så flotte som dig. Ja. Yeah. You're beautiful. Malik gør simpelthen ikke gå med. Han er jo alt for rig til sådan noget der, men sådan er det. Det er luksus. How much for this? 7. Jamen, det kan jeg sgu ikke for Malik. Malik vil ikke have, at jeg går med kopier. Bye. Kalle, nu er vi i Palma. Nej, jo, der er han. Der er Palma. Der er Palma. Men hallo, Kalle. Vi mangler vores tolk. Altså, hvor? Ellers kan vi ikke forstå noget, jo. Jamen, er det ikke ham, der kommer med den taxi? Jo, han er der. Så er du der. Prøv at høre, vi har manglet dig. Nu er tolken her. Han er landet, og vi skal ud og spise. Vamos a comer. Vamos a comer. Der ligger en tapas slash kød slash ris. Det ligger 400 meter den vej. Så er vi kraftedeme, nu er vi rigtig med Jorgen. Hi, ladies. Det er Saja. Desværre Saja, de gad sgu ikke snakke med dig. Jeg forstår ikke, hvorfor der ikke nogen, der snakker med mig overhovedet. Så er der hestevogn! Det der, du er den største hund, jeg nogensinde har set. Prøv at se. Det var sgu da en hest. Det var en sportsko. Fuck, vi skal op og have den lyserøde hestevogn. Lyserøde hestevogn? Kalle, hvorfor er du så langt bagud, mand? Jamen, jeg har hoppet i poolen. Så jeg har set mit Instagram-billede, så efter det Instagram-billede hoppede jeg ned på det lave sted. Og så har jeg forstudet min højre fod. Det er lidt ærgerligt nu. Åh, oh, et stort springvand, Kalle! Wow. Ja. De andre de løber fra os, Albert. Det er hvad der sker, når man halter, som jeg gør. Vi simpelthen sakker så meget bagud, at vi ikke kan finde de andre. Man kan blive væk i Spanien. Så godt. Kalle, det er Jesus. Var det Jesus? Han findes. Malik! Du må ikke bare blive væk fra os, mand. Jamen, I skal da bare følge med. Jamen, det er jo fordi Krille har slået sit ben for helvede. Det er da Krilles egen skyld. Han kan da bare lade være med at hoppe i den lave ende af poolen. Han gjorde det for et vildt Instagram-billede. Ja. Årets Instagram er lige der. Mester Krille. Kan du ikke skrive det på skærmen? Mester Krille. Det kan jeg godt lide. Det er Mester Krille. Mester Krille. He's a Instagrammer. Desværre, Kalle. De vidste ikke, hvem du var. Nej, det mener du ikke. Det gjorde de ikke. Der er restauranter alle steder her, gutter. Encontrarte un restaurante para... Nej. Du er 12, du skal ikke gå og vlog. Forstår du det? Du er så smart, Albert. Ej, du er en joke, slag. Vi lige mødte nogle danskere, og hvem elsker I allermest på hele jorden? Albert Dyrlund. Det forstår man slet ikke, vel? Hold kæft, en klog. Det var det, jeg sagde. Næh, når nu jeg har kameraet her, så der er en ting, jeg ikke ved om Albert, jo. Det er, at han er en kæmpe klon. Han er en klodset abe. Jeg har filmet lidt til vloggen. En hemmelighed om dig. Ja. Og de er der ikke mere. Saja, klør det, eller hvad? Ja, der klør en lille smule. Saja, han har ligget udenfor, så han er blevet stukket. Over det hele. Jeg har fået 10.000 myggestik. Du læste jo faktisk ikke Game of Thrones i nat. Du var i byen. Nej. Jeg havde bogen med i byen. Seriøst? Ja. Nå. Hvad så, Nandes? Hvor fuck har I været, mand? Jamen, der er faktisk sket noget alvorligt. Der var en ældre dame, der var faldet ned af sin trappe. 15 meter, hvor hun rullede ned af en stentrappe. Så hun slåede hovedet på vej ned, så hun blødte ud af panden. Og... Hvorfor siger I ikke det til mig? Så kommer han over og hjælp. Jeg bliver nødt til at mase mig ind ad døren og løfte hende op. Hun kan slet ikke tale. Hun sidder bare og siger, ej. Og så ringer jeg til ambulancen. Så er det godt, man har tolk med, fordi du snakker spansk med dem, eller hvad? Det er jo det, jeg snakker spansk med. Du redder liv. Ja. Det her, det er livredderen. En 75-årig i gamle dage. Skriv lige respekt til Nandes nede i kommentaren. Det er fandme respekt, det der. Du skal se dem, det er sådan en supermand, der bare kommer og sparker døren ind. Det er godt, det der. Ja, men man bliver nødt til at hjælpe de gamle damer i nød, jo. I skal lige huske det. Man skal altid hjælpe dem, man kan hjælpe. Det var lidt nøjende. Vi har reddet liv nu, så nu skal vi hygge os og have noget mad. Uden mad og drikke. Så dør man kraftedeme med den varme. Nej, så du er helten ikke. Ordsproget er, så du er helten ikke. Eller frokost. Tror du, har I nogensinde fanget fisk? Selvfølgelig har vi det. Vi var ude at fiske sammen på et tidspunkt. Ordentlig krabat. Nu skal vi derhen, når han noget ordentligt frøren mad. Følg med, altså. Der er masser af restauranter her. Har I lavet en redde liv i dag?
Vi har fundet et sted at spise. Den ser god ud, den der Albert. Ja, tak for det. Det er fandme dejligt. Og jeg har fået lov til at sidde ved bordenden, fordi I ved, hvem der er kongen. Mig. Ej, mig. Jeg er Mester Krille. Så har vi fået mad, gutter. Var det luksus? Nej. Det var rigtig dejligt. Hvorfor var det ikke godt? Det var en lortetjener. Maden smagte fint. Nej, der var hård i den. Var der hård i din madsejr? Der var hård i min mad. Vi kan stærkt anbefale aldrig at tage derhen. Don't do it. Men nu får Maja Rask simpelthen en Smarties-is. Jeg har ikke sunget om Smarties i min sang, Rask. Kan du ikke? Nej. Jeg kan heller ikke finde noget at synge om Smarties. Killer i min Smarties. Smarties. Nej, det kan ikke. Rask. Nanders, der er en, der har skrevet, om du ikke kan synge Despacito. Jo, kom nu. Okay, det gider han ikke. Despacito. Deja que te diga cosas al oído. Nu spiller vi op, fordi nogle de vil simpelthen gerne til stranden, og andre de vil gerne ud at shoppe. Jeg bare virkelig tage et billede. Hvad? Ja, du skal ikke være med på det. Skal jeg ikke være med? Hvorfor skal jeg ikke være med på billedet, gutter? Der er ingen, der gider at kigge på dig, jo. Ja. Albert, nu går du kraftigt med at tage et billede. Så er det simpelthen os, der får lov til at gå alene? Det er det. Lige nu der går vi inde i en meget, meget gammel gyde. Den er fra 1400-tallet. Det var Sankt Alejandro, som byggede den. Kalle, kalle, kalle! Nej. Kan du se, hvad det er, Kalle? Det er pingviner. Åh, dreng, tror jeg godt. Der er en gorilla. Tror du godt, den kan være i min kuffert? Den er for sindssygt, den der. Kalle, Kalle, kan du ikke sige, at det er bare flot her? Ja, det, okay. Ja. Se, hvor flot det er her. Det var dårligt. Herovre der ser et billede af Alejandro. Men fuck er ham der Alejandro? Han byggede den jo. Hvor ved du det fra? Altså den her gade, det er Alejandros. Den der bog, der var hjemme i huset. Hvad er det for en sang, det synger? Alle, åh, det er Lady Gaga. Ej, vær ligeglad, du er. Vær ligeglad. Den plante med sten. Dobbeltplante. Det er ligesom samlingen derhjemme. Rolex. Fuld guld. Elsker Rolex. Chokoladefabrik. Ej, skal vi ikke ind og kigge den? Kom. De smelter jo ind ved hjemme. Det lugter sjovt. Hvad lugter af chokolade? En lille guitar chokolade. Ej, kunne der en sko af chokolade? Det lugter Jeg lever for chokolade. Hvorfor skulle du så ikke have noget? Jeg spiste hele derinde jo. Åh, hvad? Jeg vil gerne have den der gris. Hvad er det her, gutter? Vi gætter på det slik. Der er minions. Du kan godt lide minions, eller hvad? Nej. Det var en sød hund. Den var sød. Maleri. Hola, que tal? Tommy Hilfiger, det er dejligt mærke. Jeg er godt nok træt efter, vi har gået så meget dag, så jeg håber snart, vi skal hjem. Skal vi ikke snart hjem? Nej. Malik, hvem går Kalle og snakker med? Det er ikke så godt. Det er ikke så godt? Nej, det er ikke så godt. Hvad er det? Ja, selvfølgelig. Jeg skal bare lige, ja, selvfølgelig vil jeg betale dem, men det bliver nødt til at. Den her flod, vi står og kigger på her, den hedder Adrians flod. Den var under krigen. Adrians flod? Ja, for nu skal du bare lade mig stå for til. Den blev brugt under krigen af rigtig, rigtig mange. Kloaksystem. Hvilken krig, Malik? Lort. Og pis. Jo, krigen, du ved godt, hvad det er. Hvad er det for en krig, du snakker om? Krig, der er 2. verdenskrig, så er der 1. verdenskrig. Franske revolution? Ja, det er den der. Det er det. Han er helt fucked, altså. Hvorfor står I ikke at høre efter, når? De gjorde meget arbejde i at læse op på det her. Altså, så det de gjorde, de løb igennem pis og lort. Skraldespand, 1812. Det her spot, der sidder altid musikere og spiller. Den her bar, den er lorte sindssygt gammel. Det er vanvittigt. Fantastisk udsigt. Jeg har ingen idé om, hvad det der er, men det er en enormt kedelig bygning. Han sagde, han ikke ved, hvad det er. Malik, ved du ikke, hvad det er? Jo, det der, det er Josefines slot. Jeg skulle bare teste, om I var vågne, og det er bygget i 1903. Han er jo fuld af lort. Jeg gider ham næsten ikke mere. Kig, Anton er i Polen. Han får da lavet noget. Han sidder og livestreamer lige nu. Og vi har faktisk nyt ikke at have Anton med i dag. Er det ikke rigtigt? Jo. Anton, vi kan godt lide dig, men altså, da vi var på den der Moje-bar, du var ikke så op at køre. Vi kommer snart hjem til dig. Men lige kan der for sindssyg ham der. Det der, det er vlogging på et nyt. Det er nyt niveau. Her der har vi Big Ben kirketårn med et ur. Er du sikker, Malik? Er det ikke i London? Nej, det er faktisk det falske Big Ben. Det er bare om at få taget jeres Instagram vedlår, drenge. Hvor sæt. Så skal vi fandme hjem. Du er blevet træt af al den kultur, Malik. Og jeg bliver aldrig træt af kultur, Albert. Jeg ved alt om alt. Vi er lige kommet hjem nu. Anton han ligger simpelthen indenfor og sover. Jeg gider ikke filme ham. Anton vil gerne have lidt ro. Han har simpelthen hørt for mange dyrelyde. Haha. Men jeg siger simpelthen bare tak, fordi du så med på den her vlog. Husk at smide et kæmpe like, så bliver jeg glad. Glæder til nogle flere vlogs. Håber virkelig, at I har nydt de her vlogs. Det har i hvert fald været dejligt. Nu vil jeg hoppe en tur i poolen. Vi ses. Husk at like. Hej.